ferie. Det her, børn. Det her er Gran Canaria. Det er den bedste ferie, jeg har haft i 10 år, og jeg er endda kun 7. I ligner lige sådan en familie, der skal være med i vores store konkurrence. Tak, men det er desværre ikke noget for os. Hvad? Ej, far. I er gode nok, akkurat som vi er. Bibi, stil op. Blære, Bjørn. Din far er en vatnæs. Nej, han er ej. Han er den bedste. Han blev bare ked af det over, at du drillede ham, da I var børn. Usikker klog du er, hva'? Nej. Jeg er bare god nok som jeg. Vi skal vinde den konkurrence. Mie, du laver nogle flotte udspring i poolen. Jeg tager det med vandski. Men har du overhovedet prøvet det, farfar? Ja da. Men hvad skal jeg så lave? Du undersøger, om der er noget, vi kan bruge i den der lille minisu. Åh, hvor er den sød. Sæt. Drej rundt. Åh, hvor alt lå går til det. Det er fordi, det er min hund. Nej. Det gik så heller ikke. Er I allerede gået i stå, eller? Gået i stå. Vi afskærer på vejen. Far til fire i solen. Biografpremiere 28. juni. Hvad bliver der af vores familiesammenhold? Hva? Så kan I få rullemarie, kan I? Så siger jeg tak for i aften og kaffe.